Undskyld, var det ikke dig, der forlod min lejlighed i sidste uge? Velkommen til Søren og Christoffers fuldstændig latterlige optagelser nummer 2. Undskyld, er jeg gået forkert? Luder! Hej, Louisa! Kom tilbage, Luder! Nu et Simons taxi. Anden gang er lykkens gang. Lige krydset. Nogle gange, så tager jeg hjem til min mormor, og så laver hun Habe. Og så sagde jeg, en mos! En mos! For helvede! En mos, der kommer denne vej! Hallo, vi må komme først. Leg død. Hvad med at lege som en... Den har bidt mig! Nej! Vi er desværre nødt til at optagelserne. Vi er desværre nødt til at stoppe optagelserne. Der er vores... Så er han død. Tak for i aften.